Jeg er i gang med et game. Håber I kører. Sådan der. Jeg er ikke faktisk lige i gang med game, nu tænkte jeg. Ej, jeg vil lige prøve at optage lige lidt. Det her, det ved jeg ikke helt, hvilken video det kommer i. Men det er i hvert fald, det går skide godt. Jeg kunne høre ned i den ene, så det er underligt, men det går pissegodt. Jeg har ikke så mange skud tilbage, men det går mega godt. Det er ikke flere skud. Mega træls, men jeg mega mange kills, som I kunne se. Mange kills har jeg. Jeg er død én gang, har 9 kills. Det er altså godt, synes jeg. Men det er jo bare lige det, jeg hurtigt vil vise. Jeg skal lige tage det færdigt. Jeg skal lige... Så... Ja, nu er der lyd i begge. Sådan, nu kan jeg godt. Jeg synes, jeg prøver at fortsætte lidt. Jeg... skal lige... en fælland, jeg tror jeg rusher lidt frem, fordi at måske skyde større chance for at døre. Jeg har ikke så mange skud. Hostile NCC damage. Hvad gør man i sådan en situation her? Objective A hacked. Virus upload in progress. Hvad gør jeg? Jeg har ikke flere skud! Jeg har ikke flere skud. Nå, jeg tror bare... skal vi sige, klokken den er... det er nu. 10 minutter mere. Ej, den har banen færdig. Men i hvert fald skal jeg lige være medic. Jeg skal prøve den, jeg lavede det her. Det er ikke jeg skal sgu da være sniper deroppe. NCC shield. Hvor er jeg? 50%. Hold okay. Tænker jeg mig. Den har et fedt sigte. Den er fed. Og hvordan skyder den så? Sikke et bedst. Og så... det kunne ikke være bedre. Det her... det kunne ikke være bedre. Det er så golden, det her. Og hvis jeg kun kan bruge det i en bane, så er jeg glad for, at jeg optager det. Jeg skal ikke bare sige det sådan. Dem stigerne, dem gik også nul, men ikke bare gå hen til. Men sådan har de nu valgt at lave det, og det er... godt, at det er noget anderledes, end hvad man er vant til. Phone reserves at 50%. Objective A hacked. Virus upload in progress. Mission accomplished. Hostile NCC destroyed. Fuck, den er rifle der, den er fandme. Den er syg. Anbefales totalt meget, ligesom spillet. Nuish, det er fedt. Så kan jeg også lige fortælle, at i aften skal jeg være sammen med en kammerat dagen, som jeg også så i FIFA-filmen. At vi skal
Hvad sagde det? Jo, vi skal vi skal spille, vi skal være sammen. Vores familier. Så skal vi selvfølgelig spille og optage. Så tager jeg min my little box med det samme. Så skal vi lige ja, spille lidt. Og det var egentlig til det lige fortælle. Jeg ved godt, det var lidt mærkeligt at starte midt ind i, men I må give mig ret i, det var godt. Det der, det var altså sygt. Jeg kan sgu ikke klage der. Jeg glemte at se Last Battle. Og er der noget, der hedder det? Så gå ind og kigge alt muligt. Så vil vi lige gå ind og se. Fjerde plads. 12 ud af 2. Og den anden, det så I selv. Det var kun fordi, jeg skulle have flere skud. Fuck, det er sygt det der. Og jeg er det tredje, det fjerde gang, tror jeg, da jeg spiller. Det er syret, det her. Det er syret, det her. Jeg tror lige, jeg kom til at slå mikrofonen fra. Ej, hvis jeg har gjort det hele tiden. Ej, det er træls. Det finder jeg ud af. I hvert fald så fuck, det er sygt. Jeg er helt opkørt lige nu. Nå. I hvert fald, det var lige lille indblik i sådan et lille indblik, fordi at i starten der tænkte jeg, ej, det bliver, du går lige lidt godt, og så stopper det, og så man kan jo se, det gik jo mega godt. Yes. Nå, det var bare lige en lille video, som lige tænkte, at kunne lige hurtigt lave sammen med sådan en lille ekstra en, som man kan kalde det. Nå, i hvert fald, tak for den gang. Vi ses forhåbentlig næste gang. Hey. Det gør vi. I know it. Hey.